Fredag den 14. februar 2020, der var der prøve- og rutineløb her på Jysk Vejløbsbane i Aarhus med 6 deltagere på startlisten. Nummer 1, den hedder Sara Laxmi, den trænes af Morten Juhl og køres altså af Biver Jørgensen. Vi ser galop ude i banen for Freedom Style, en fransk afstammet hest, der står i træning hos Lilian Ulebjerg, der bliver kørt her i dag af René Kjær. Vi ser også galop for Dumbo Grand, der kører sig Finn Rishøj Knudsen, den falder helt fra feltet bagud. Vi har med også Louis Chadeau med Jimmy M. Nielsen. Vi har Arm Bri med, med Henrik Lønborg i tredje position. Og så ser vi altså også galop fra nummer 6, Higo Hellraiser. Bo Vestergaard hest, der blev kørt af Niklas Korfitsen. Jeg havde 21.8 på mit stopur de første 500 meter. Og det er altså med i fronten et Sara Laxmi og Biver Jørgensen. Problemer så vi en gang til for 3 Freedom Style, og altså René Kjær der. Jimmy C. Nielsen kører Louis Chadeau, en nyerhvervelse Stal Skomager har fået op under deres negle. Louis Chadeau altså her i rutineløb i dag, som den eneste, alle de øvrige er i prøveløb. Sara Laxmi går rundt og snart ned af stadionlangsiden og åbner de første 1.000 meter, gør det i 22,5. 22.5, de første 1.000 meter på Sara Laxmi, der altså som nævnt er trænet af Morten Juhl. Sara Laxmi har jo tjent 34.000 og har vundet 3 løb i sin karriere, mens Louis Chadeau, der ligger på andenpladsen, jo har tjent 152.000 og har 5 sejre og 6 andenpladser i sine 31 starter, så er selvfølgelig langt mere meriteret af to Louis Chadeau. Men den er træt her igennem sidste sving og falder lidt mere ud af stilen ind mod målstregen, kan jeg godt afsløre her. Sara Laxmi, den går mod sejren, lukker de sidste 500 meter i 20,4 og altså bliver godkendt i tiden 21,8. Og men måske stilen heller ikke måske var allerbedst på Sara Laxmi, men det er jo bare min vurdering. Sara Laxmi i hvert fald godkendt og klar til at blive meldt. 21.8 blev den godkendt i. Anden i mål ser vi 5 Arm Bri og Henrik Lønborg. Den blev også godkendt i 23,1. Arm Bri godkendt i 23,1. Galop i mål for Louis Chadeau, der altså får et G på sig. Det samme gør Freedom Style, og det samme gør Dumbo Grand, mens Higo Hellraiser fra Niklas Korfitsen ej blev godkendt i 25,0.